Det gør vi jo primært, fordi vi har opbrugt alle vores pladser i den eksisterende bygning. Det vil sige, at der er faktisk ikke plads til flere medarbejdere. Og det gælder for såvel kontorpladser, det gælder køkkenfaciliteter, det gælder mødefaciliteter, så det er i princippet det hele. Og så er der det næste, det er jo Banedanmark og Vordingborg Kommune. De har jo ændret vejforløbet findes med den nye bro, og der har de jo taget en stor del af vores parkeringsplads, sådan så at vejen kommer meget tæt på vores hovedindgang. Og det vil sige, at adgangen til bygningen, den er jo begrænset. Og så er det jo ret nemt at tage beslutningen om, at vi skulle bygge ud for at få en bedre indgang. Ja, lige med, at vi både har skæve tag og en skæv facade på grund af vejen, der skærer sig ind, så byrer huset specielt i sig selv jo. Og det har egentlig indenfor os en god rummelig kvalitet. Og vi har fået kontorfløje på begge sider, og så med det her dobbelthøje rum i midten, så det bliver både lyst og venligt. Og samtidig med, så vi også gerne skulle vise, at huset her skulle være hovedindgangen til det egentlig større hus, der ligger bagved. Ikke? Men med de her skæve vinkler og skæve tag og sådan noget, så bliver det jo et anderledes hus, som har givet nogle sjove udfordringer indvendigt, men også givet nogle rummelige oplevelser, som er faktisk, som man også ser nu her, når helt reelt, ikke? At hvordan det egentlig virker, og det virker jo rigtig godt. Vi får en langt større synlighed, end vi havde før. Der lå vi meget tilbagetrukken. Nu er vi kommet helt frem til vejen. Og det er jo Vordingborg mest trafikeret kryds ved Amene her fremadrettet. Der kommer næste siden, der kommer en ny Storstrømsbro. Så vi bliver meget synlige. Alle kommer til at se, at her der ligger Ørens Revision.